Det er faldet i min lod i snart 30 år at have sådan forskellige figurer med i mit show. Personer, der er med, mere eller mindre imaginære. Og de har alle sammen det til fælles, at de begynder at tage over. De vil stjæle showet fra mig. De er sådan gøgeord, og de presser mig mere og mere ud af mit eget show. Og det er klart, det bryder jeg mig ikke om. Og der, når jeg har den følelse, så fyrer jeg dem på gråt papir, så er de bare ikke med mere. Sådan er det. Men det er svært, synes jeg, når det er ens nærmest familie, det drejer sig om. Jeg tænker på min bror og hans kone. De har været med i nogle år, og jeg synes egentlig, at jeg begyndte at kunne mærke det sidste år, at de begyndte at fylde mere og mere. Og jeg kan ikke sådan bare lige fyre dem, jeg har trappet dem lidt ned, kan man sige. De har også deres eget show, de kan arbejde med. Jeg tror, jeg sagde sidste år, at de har dannet en duo for nogle år siden, der hedder The Teflons. Fordi der ikke er noget, der bider på dem, simpelthen. Nu har de indspillet deres første CD, som hedder The Teflons. Den kommer i handen i næste uge på servicestationen. Min bror ville have haft, den skulle hedde Teflons Greatest, men det synes vi alligevel var for mig, når det var den første. Så det blev bare til The Teflons. I kan ikke undgå at se en fantastisk kommer, de har fået lavet. De har selv lavet layoutet. Det er sådan lidt, som min bror siger, vi vil godt, det skal være sådan lidt frisk i det. Og det er det også blevet. De går... Min bror er i hans læderbukser, så... Og så går han med keyboardet, sådan som om han er ude at gå med. Han står sådan med det ene ben, sådan her. Mens min svigerinde går bagved med en tamburin. I kan tro, det er stærke sager der. I kan ikke undgå at se, når kommer. Men en udmærket CD er sådan set. Hvis jeg i øvrigt at snakke om det der med brugen af engelske ord i danske sange. Min bror skriver jo selv sine tekster. Og bruger meget med engelsk ord, det kan han godt lide. Så jeg hjemme i deres køkken ind der, fik en kop kaffe og et stykke kage, så ser vi at snakke om det der med at bruge engelsk ord. Og der, den jeg skal synge for nu, det er en af hans, den hedder simpelthen White Screen. Han finder sådan nogle ord, der er musik i, så putter han det bare ind. Og det giver sådan en musikalsk lift, siger han. Den dag, jeg snakkede, der ser han har fundet et rigtig godt ord, det kunne han egentlig godt tænke sig at skrive. Der var meget musik i, det var sådan så smukt. Det engelske ord er suicide. Så ser man jo klar, hvad det betyder. Nej, det var han faktisk ikke. Det betyder skidt og selvmord. Åh nej, så ville han ikke, fordi de satte sådan lidt på halvballer og sådan noget. Der kan man ikke forestille sig, at selvmordssangen vil blive hit. Men da de skulle indspille den her CD, der kom han og spurgte, om jeg ville hjælpe dem med et nummer. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Jeg ville måske tro, at jeg skulle spille en lille guitarstemme eller sådan noget nedenunder. Men det var ikke det. Det var fordi, de skulle optage et af numrene live. Og der ville de gerne have mig til at styre båndoptageren. Jeg skulle bare trykke på en knap, når han sagde til. Det skulle jeg også nok. Det skulle optages ude på et af de spillesteder, hvor de plejer at spille. Fordi der havde publikum sådan nogle dybe stemmer. Og de har lov at nynne med på den her i øvrigt widescreen. Og min bror ville godt have sådan lidt Boney M-stemning, sagde han. Og sagde, okay, det kan vi godt, vi kørte derud, og det var et plejehjem. Hvor lige snart vi stod udenfor, så kunne jeg se, her er jeg der spille. Og det viste sig, det var 26 år siden, jeg spillede der. Det var en gammel søfolk og sådan noget, der sad der dengang. Og de kunne kunsten og lade som absolut slet ingenting. De var helt kolde, og de kunne sådan sidde med siden lidt til, som om de slet ikke var med i. Det var fantastisk. Jeg var på et tidspunkt, jeg havde... rejste lidt sammen med Cornelis Frisvig og var optaget af svenske sange og sådan nogle svenske viser. Det var de bestemt ikke, skal jeg da lov for. Jeg havde en lille smule hul igennem en eneste gang. Og det var til en gammel sejlskibsmand, da jeg begyndte på den der. Hvem kan segle for uden vind? Hvem kan ro uden hore? Der kunne jeg se, der tændtes der et eller andet. Det ville han godt lige høre lidt mere om, det der. Og han synes, der var tale om et fremskridt på sejlerfronten. Men så mistede jeg ham igen allerede i anden vers. Da jeg påstod, at jeg kan segle for ytteren vind. Der kunne jeg sige, nej, det tror han ikke. Jeg vil tage op igen. Men det er som sagt 26 år siden. Og der var ikke nogen, jeg kendte mere. De var flyttet alle sammen. Og min brors ven, de har lov at give et show. For dem alle sammen, fordi de ville hjælpe med at nynne på B-stykket på den der. Så de stillede det hele op, og det var længe siden, jeg havde set dem. Der var sket nye ting.
Min bror har fået nyt keyboard i øvrigt. Købt af sådan en, der spiller til sølvbrøller på sådan. Det kunne mærke, når man kom helt tæt på, så var en meget kraftig duft af brun sovs omkring det der. Og han, så står han op og spiller nu om der med, i et par læderbukser, så kan sådan knirke i takt til. Det er faktisk ret, og min svæne, hun har fået en tamburin, hun går rundt med sådan. Og jeg gør, ellers så, hun er op på et par støvletter, der lige hæver hende. Det strammer hendes lægge så flot, de synes jeg. Og så er den blå plissér. Og så det nye, det helt nye, det er, at hun har fået et vældig kalvekrøs, der ligger her. Et enormt kalvekrøs. Nu har hun det der meget tunge underansigt, som egentlig så få kvinder kan bære, kan man sige. Men jeg synes, hun kan. Og så med det der kalvekrøs, det var imponerende. Min første tanke, det var, at det virker som en kæmpe stor mandelgave, der ligger der. Og så gik hun deres rundt med den. Der var en af de gamle, de var vilde med hende. En af de gamle sagde, den kone, hun er uden sidestykke. Og der må jeg sige, der er jeg ikke enig med dig. Jeg synes nemlig lige hvad sidestykker angår, der er hun sådan set meget godt med. Men så opdagede jeg lige inden de skulle ind, der stod min bror og lavede grimasser ude bagved. Sådan. Så siger jeg, hvad er der du? Jamen han var ved at løse sin mimik op, så han havde lidt udstråling. Det burde du også gøre, sagde han. Du står der lige og lever på steg op på scenen. Og det var noget, han har lært af Richard Ravnvald, mener jeg, han sagde. Det er noget, de bruger i den genre der. For at kan smile sådan meget kraftigt. Og så min bror, han var så kommet til at lige gøre for mig. Han var blevet træt i muskulaturen. Så da han kom ind og havde en smil, der kom han bare til at ligne Tony Blair, der var i vanskeligheder. Men ellers så gik de i gang med den her, som jeg nu skal spille for widescreen. Og de har lavet den som en duet, og min bror, han er fantastisk. Han siger, at han kan godt skrive 3 sange om dagen. De sprøjter bare fra ham. Alle sangen på den nye CD går i det her, i den her rytme. Så jeg tænkte, hvorfor går de i den rytme? Har jeg rytmeboksen sat sig fast der? Sådan det er sådan, folk vil have, altså. Man kan også godt høre, altså, den egner sig fint altså, til halvband og den slags, ikke? Fordi det er god til den der hofteskadedansen, ikke? Jeg har set lyset slukkes i mange kvinders øjne med den her dans. Hvor de... Først så tænker jeg, at han kommer nok i gang om lidt, eller sådan. Og så går op for mig, det bliver ikke anderledes. Så visner de helt væk mellem hænderne på mig. Så kan en som dame 40 år nu virke langt, synes jeg, når man er. Så prøver jeg. De lavede som duet. Først sang min bror, så gik min svine rundt med tamburin. Jeg så et glimt af dig, du gik den anden vej. Det var som om, du tændte en kontakt. Det var kun et halvt sekund, og alting kørte rundt. Der var jeg helt og aldeles i din magt. Og den drøm, du tændte i mig, den kører nu på widescreen, på widescreen. Kærlighed på widescreen, kærlighed til dig. Så danser min svine hen til mikrofonen. Jeg så et glimt af dig, du gik den anden vej. Var som om, du tændte en kontakt. Det var kun et halvt sekund, og alting kørte rundt. Der var jeg helt og aldeles i din magt. Og den drøm, du tændte i mig, den kører nu på widescreen, på widescreen. Kærlighed på widescreen, kærlighed til dig. Så vil vi gætte, hvad de gjorde med tredje vers. Det sang de tostemmigt. Det sagde også til min bror, så kan jeg da bedre forstå, at du kan skrive 3 sange om dagen, hvis det bare er det samme vers, I gentager hele vejen igennem. Jamen, det gør vi i den branche, sagde han. Det kan man sagtens. Sådan vil de have, sagde han. Men nu kan man sige, den her, det var jo på sin egen måde også en kærlighed.